Et helt nyt spilkort ligger stadigvæk i orden, og det er meget praktisk, fordi på bagsiden der har jeg lavet en lille tegnefilm. På det første kort her har jeg tegnet et teater, hvor der er tryllekunstnere, der optræder. På det næste kort faktisk næsten det samme. Hvis man kigger godt efter, så vil man se, at tryllekunstneren han løfter armene en lille smule. Og det betyder, at når jeg bliver spillet igennem, så bliver det simpelthen en form for tegnefilm. Nu stopper vi lige, inden det bliver rigtig spændende. Kunne jeg få dig til at nævne et tilfældigt kort? Rode 6. Lad os se en gang. Der var rode 6. Er du helt sikker på, at det skal være rode 6? Okay, så skal du se her. Vi tager rode 6 ud af spillet, og nu skal du se tegnefilm. Vores tryllekunstner, han tager hatten af. Han svinger hånden over hatten. Går ned. Hvad kommer der op af den? En kanin måske? Nej, det er et spillekort. Og nu kunne det jo være så mange forskellige kort, men det er sjovt nok rode 6.